Yes, here we go. Deploy. Yeah. I do there. Det er en test. Ja. Der er et eller andet. Der er ikke så mange på. Ah, nej, vi er ikke nok. Vi er... Nå ja, det er rigtigt. Der er ikke nogen på. Der er ikke noget på modstanderen. Der er overhovedet ikke nogen. Så kan vi jo køre rundt der. Men du er ikke... Der er ikke noget at køre i, ja, så det kan, du... Køre, ja. Det kan du glemme. Ja. Kan man skyde til mål efter noget? Kan man skyde godt. Kan man den? Det bliver man også helt træt af. Ja. Nej. Nå. Ja, så røg, så fik jeg sort skærm. Ja, men det, jeg tror bare, den starter forfra, fordi nu er der spiller nok. Nå, join. Lord Kremer er der joined, jo sgu. Okay. Kremer er der. Nå, ja. Ja. Det er sgu da meget fint, der. Yes. Hvor er det 31 sekunder? Nå, det er godt. Du skiftede lige våben der, kunne jeg se. Ja, men jeg er sgu i tvivl. Jeg kan ikke finde ud af... Jeg synes, det går bedst med den der Lewis gun, faktisk, men Ja, så er vi klar. Deploy. Ja. Der er noget, der er lige pludselig mange på, du. Ja. Så er færdig, mand. Er det dig, der kører? Nej. Nå, for helvede. Jeg kommer ud og kører med en eller anden psykopat her. Ja. Okay. Det må du undskylde, jeg troede. Nej, det skal du da ikke. Det skal du sige. Jeg løb bare i forvejen. Jeg synes, du er begyndt at gå meget i kirke, hvor du siger det der. Kan du fornærme mig? Nej, det er der. Ah, pis! Nu har jeg skudt 4 gange, jeg tror, du var en friendly, der stod bagved. Nu har han har lavet sådan en spawn beacon oppe i kirketårnet der. Nå, på den måde. Okie dokie. Hold op, I har da snart alle flagene her, eller hvad sker der? Ja, det er det. Attention!
er skide kedeligt, det her. Ja, jeg kommer op i med sådan en lastbil. Hvad skyder? Yes. Hvad holder vi her for? Er der... Jeg tror, vi... De tror, at de har noget på det der, ja. Hvad er det, kom ind? Prøv at komme herned. Nå, ja, nu fik han mig. Nå, okay. Nej, jeg vil køre ned! Yes! Yeah.
ikke se en skid. Nej. Er du med i tanken her? Ja. Okay. Står de bagved? Der står en bagved. Okay. Der er meget. Der er meget til. Men i den her vinkel, så kan jeg jo nu vælter den. Hvis jeg fik ham, ikke? Ræh, hvor han kører i sig og sagt. Ja. Det er altid noget. Ja. Skal aldrig så se, hvad det er for nogle kampvogne, der
fungerer, men der er i hvert fald nogen, der ikke fungerer hernede. Nej, ja. Man tager hele tiden fejl, ikke? Så man der skyder på noget, der bare er en rekvisit. Det er det. Hvad fanden laver han? Jeg ved ikke rigtigt. Kan du ikke lige prikke ham på skulderen og sige, at det er helt galt? Ja, det kan godt være, der er en mening med det, men det er bare, når man sidder nede og kigger ud i det her lille hul, så er det kraftedeme svært at se, hvad der er op og ned. Jamen det er det. Der er noget her på den her side, hvor jeg sidder. Okay, af, ja. Jamen så er det fint nok. Men han er meget god til at få den repareret, altså på den måde, ja, kan, ja, er det jo ikke helt ved siden af. Det er kompetent, ikke? Selvom det virker rodet, ikke? Nå, nu er der gang ind på din side, eller hvad? Ja, der var lige en enkelt, der stak hovedet frem. Okay. Så var der en her, jeg ikke fik fat i. Ja. Ikke så meget, han ikke. For helvede.
sker jo sgu da pludselig noget. Ja. Nu står de i kø for at blive dræbt her. Nå, det er godt. Der er en, der forsøger at snige sig ind på os her foran os. Ja. Jeg kan ikke rigtig se anden fly eller sådan noget. Ud til venstre for os. Okay. Infanterist. Der er to lige ude for jer, ja, dem har set, ikke? Jo. Fik du? Ja. Der er en tilbage. Ja. Han er lige ude på den anden side af sandsækken, jeg kan ikke rigtig... Nej, men han er... Han er lige før han kommer ind i min rækkevidde. Ja. Jeg kan ikke se ham, andet end på minimappet. Ja. Nede i åen, du. Ja, det står jeg ikke. Noget de har fået ind, inden vi sprang i luften. Ja, jamen det er det. Nå. Hvad skal vi så gøre så? C, og så løbe op mod F måske. Ja. Kan blive hernede ved fladet, Clausen, så skal have nogle point. Ja. Der var en deroppe i huset. Ja.
skal lige have fladet først, inden vi avancerer. Jeg kan ikke komme op til det, desværre. Han bliver den her. Hvor er der på dig igen? Piss. Ja, det er sgu en Spitfire, eller? Ja. Det kan han også begge to. Ja, det gør det.